Jernport, en LEF podcast med Vincent Boserup Henriksen som Karst Rousseau og Hannibal Kornberg Bilgrav som Basil Lavalier. En kold vintermorgen ser Basil og Karst, hvordan karnefikserne Salvatore og Lucia ankommer til Jernport med en bajarheks, efterfulgt af Elias Lorentzen, den selvinitialiserede karnefix, der bærer den originale heksehammer. Inquisitoren fratager ham hurtigt bogen og sender ham i jernfængslet. Men Karst og Basil overhører en samtale mellem Inquisitoren og Mester Molevit og beslutter at opsøge Elias for at finde ud af, om rygterne om ham er sande. Det andet år. Episode 2. I sniger jeg forsigtigt ned fra 4. etage, hvor 4-årseleverne har deres værelser. De mørke stengange er oplyst af svage lamper, og det grå lys fra sneen udenfor kaster uhyggelige skygger gennem de store, blyindfattede vinduer. Pludselig går en dør op bag. I stivner. Stemmer høres. Nogle elever er på vej ud på gangen. 4-årselever. I når knap at kaste et blik på hinanden, før I ser en gruppe 3-årsstuderende bevæge sig ned ad trappen. Uden at tøve, smutter I ind mellem dem, som om I hele tiden har været en del af deres selskab. Jeg glæder mig godt nok til demonologiundervisningen. Åh, fanden, lad os lige. Vil I læse nogle lektier sammen ind på dit værelse? Ja, lad os gøre det. Jeres hjerter banker hurtigere, men det ser ud til, at ingen har lagt mærke til jer. I fortsætter ned ad trappen, hvis trin er slidt af mange års fodtrin. Og da I når første sal, skiller I jer diskret ud fra gruppen. Jeg skal lige tilbage på værelset. Lige ja, tage en puster. Ja. Du bemærker med det samme, at døren til dit værelse, Karst, står lidt på klip. Jeg stiller roligt hen til min dør. Åbner den op. Du åbner døren og ser rundt i værelset, til dit blik falder på sengen. Her sidder Strid. Hun smiler usikkert, men øjnene er vrede. Jeg har gået tilbage på værelset, og jeg skulle ikke overvære det der. Jeg sidder bare og hygger. Måske jeg skriver et lille brev til min far. Hej, hvad laver du her? Jeg tænker, det er på tide, at en også bliver voksne og kræver en snak om det. Snakket om hvad, Strid? Der er ikke noget at snakke om her. Ikke noget at snakke om? Er det alt, hvad du har at sige efter det, vi lavede i foråret? Jamen prøv, jeg ved slet ikke, hvad det er, du fabler om. Kan du slet ikke huske det? Hvor er det typisk, drenge? Ja, jeg vil bare en ud af mange. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Hvad vil du have, jeg skal sige? Personligt synes jeg, du skulle sige noget romantisk, men jeg kan godt høre, det er ikke der, du står lige nu. Så du kan jo løjes med at forklare mig, hvad i alverden det er, som foregår. Foregår hvor? Undskyld mig, men du var ret glad for mig i foråret, og så forsvandt du bare lige pludselig, uden et ord. Jamen, der blev travlt i butikken. Du er da ikke mere travlt, end jeg har. Nej, jeg forstår heller ikke, hvorfor du har så meget tid. Du aner ikke en skid om, hvad jeg har af tid. Det er, altså... Men jeg sniger mig ikke sådan rundt i Jernport, som du og Basil gør. Det gør vi overhovedet ikke. Ja, det er også lige meget. I har lov til at gøre, som I vil. Okay, vil du ikke bare sige lige ud, hvad det er, du gerne vil snakke om? For jeg ved egentlig, altså det er ikke fordi, jeg kan godt lide dig. Der er ikke noget der. Hør lige en gang. Sidst vi så hinanden, lå vi sammen under stjernehimlen nede ved havnen. Alle dine signaler gjorde det klart for mig, at vi skulle være kærester. Men så forsvandt du bare. Det er 3 måneder siden, og du har undgået mig. Hvad er det, som foregår? Ej, det forstår jeg også godt. Jeg kan godt se, måske, at jeg ikke har givet de klareste signaler. Men hvis du nu tænker over det, ikke, Strid? Hvis jeg tænker over det? Jeg er den eneste af os to, som åbenbart har tænkt over det. Jo, men så lad mig tale ud. Så går det jo ikke at være kærester på Jernport. Det er da netop nu, vi kan være det. Jo, men så er det jo ligesom bare at sætte en tidsbombe, altså... Strid rejser sig fra sengen og går forbi dig mod døren. Går det jo ikke, hvis man lige pludselig går og bliver glad for hinanden. Så er det bedre at bare lukke af, inden lejen bliver god. Du er godt nok ikke meget bevendt. Farvel, Karst. Så forlader hun dit værelse og forsvinder ned ad trappen. Jamen, jeg går lige over og banker på. Så forlader du selv værelset, lukker døren bag dig og banker på hos Basil, der bor 3 døre længere nede på samme side. Kom ind, døren så åben. Ja, det må du lige undskylde dig. Det er ordnet nu. Havde I en god snak? Ikke til flere spørgsmål? Nej. Jeg sidder lige og skriver til min far. Jeg tænkte, at vi ikke lige skulle gemme dem her inde på dit værelse. Jo, især hvis Strid hele tiden kommer ind på dit værelse, ikke? Ja, det er jo... Altså, det er ikke et sikkert sted. Bare læg dem i kommoden. Jeg lægger skrinet ned i kommoden, så låser jeg det lige ned. Og den her, den siger vi ikke engang til tyg. Det ved jeg om, ikke? Nej. Det banker på døren. Oh. Du siger, der ikke kommer nogen herinde. Døren står halvt åben, så jeg kan tydeligt se, at det er Flæskebind, der står udenfor. Ej, Flæske. Han smiler, da han siger. Hej, drenge. Jeg kom bare forbi for at fortælle, at butikken er åben igen. Men nu er der altså Flæskebind, der styrer etablissementet. Butikken foregår på mit værelse, og nu hvor vi går på samme overgang, så er vi altså på samme etage. Ja. Det kan du takke dig selv for. Det skulle du ikke have sagt, Basil. Du har lige vundet en strafafgift på 20% på alle varer. Se, Bente. Jeg kan ikke fordrage den knægt. Det er der jo ingen, der kan. De siger, hans far er republikaner. Men jeg har ikke røget en smøg i 2 dage, mand. Tag nogle af mine. Har du stadig? Ja, ja. Okay, for helvede, mand. Det skulle du have sagt noget før. Jeg har opkøbt hos Merten. Han kan gode priser. Tænder en cigaret. Hvad blev klokken? Klokken er 17:45. Så skal vi afsted. Jamen, så er det jo... Låser døren efter. Skal ikke have nogen rende her.
I forlader jeres værelse på første sal af jernslottet og træder ud i den kolde, mørke nat. Sneen falder tungt og dæmper alle lyde, men den koldblå skumring afslører stadig de store, tunge skygger fra jernports gamle bygninger omkring jer. De sorte stenmure står som mørke bastioner mod det hvide tæppe af sne, og lyset fra de få svage lanterner kaster et gult skær over de nedtrampede stier mellem bygningerne. I går hurtigt, med hænderne dybt begravet i lommerne for at beskytte mod kulden. Sneen knirker under jeres fødder, og jeres ånde danner små skyer i luften. I drejer om hjørnet, og dernede ser I døren til fængselskøkkenet i det svage skær fra en enkelt lampe. Det er en lav bygning, klodset i sin konstruktion og tilsyneladende faldefærdig i kontrast til jernportens imposante facader. I går ind ad døren, og den varme luft fra køkkenet rammer jer som en klam tung dyne. Der lugter stærkt af kogte kødrester, brændt fedt og gamle grøntsager. Alt i køkkenet virker snavset og fedtet. Gryderne står stablet i hjørnerne, dækket et lag af indgroet fedt, og bordene er plettet med rester af mad og blodpletter fra kødudskæringerne. Og der ser Jure stå bøjet over en gryde, hvor en klump mystisk kød langsomt drøres rundt i boblende vand. Hej, Tykke. Han retter sig op, da han hører dig, og vender sit svedige ansigt mod jer. Velkommen til fængselskøkkenet, siger han lavmælt og tørrer sine fedtede hænder af i sit forsmussede forklæde. Ja, tak, tak. Det er Maiken. Hun er førsteårselev. Godt at se dig, Maiken. Hej, Maiken. Basil. Hun vil hjælpe med at finde nogle af de der forklæder og kysserne derhenne. Arva. Det har man altså på, når man arbejder i fængselskøkkenet. Behøver vi det? Kom nu bare. Okay. Du lader hunds rundt af Tykke, mand. Jamen, jeg skal da ikke ligne en køkkenkone. Jamen, vi er køkkenkoner. Så det giver fint mening, at vi ligner en. Kom nu. Kom nu, lad nu være. Vi skal passe ind. I øvrigt, så vil du nok takke mig for det, når du først finder ud af, hvor meget det sviner at give mad til fangerne. Ja, jeg hopper en lille køkkenkyse og et forklæde. Okay, fint. Jeg tager den på. Der er bare ikke nogen, der skal se mig med det på. Maiken finder nogle passende størrelser frem og hjælper jer med at få både forklæde og køkkenkysen på. Går det godt i barakken, Maiken? Helt ærligt. Jeg synes, det er ret uhyggeligt. Nogle netter vågner jeg og kan se genfærdene af hængte krigsfanger op under loftet. Det kan man ikke, Maiken. Det er de andre spillere, der er pus. Mener du ikke? Jeg har set det med mine egne øjne. Nå, nu må jeg se at komme videre. Jeg skal ikke ind i fyrtårnet for at gøre noget, man ikke må. Har du været over i fyrtårnet? Nej, men jeg har hørt om det, og det er nok. Det er besøg værd. Det er ikke, hvad jeg hører. Har du hørt, hvad der er sket med Amadeus? Nej, hvad er sket der med Amadeus? Ja, det må du få at vide en anden dag, ikke? Ej, I kan da ikke bare sige sådan noget og så ikke fortælle hele historien færdig. Det er, hvad du hører den senere. Maiken sender dig et skævt smil. Vi skal altså afsted nu, siger Joro, og vi ser hen til den store skubbevogn med gryden, øsen og alle skålene. Hvis I lige tager fat i vognen og skubber den over til elevatoren. Vognen skrumler, og kødsuppe med gryden skvulper over i tyk flydende sprøjt. Hvad er der på menu i dag, Tyge? Kødsuppe. Elevatoren er håndgrebet, og I hjælper Joro med at fire jer ned i fængselskælderens mørke. Joro, du skal lige vide, at du er faktisk med på den her nu. Bare lige så du er klar. Jeg er ikke med på noget. Jeg viser bare mine venner, hvad vi laver her i fængselskøkkenet, fordi I måske godt kunne tænke jer et job. Er ikke noget med at sige noget til Hishina, eller? Hold nu op. I ved godt, jeg er aldrig sladder. Nej, det er rigtigt. Du er god nok, Tyge. Da I når ned til den første kælderetage og træder ud af elevatoren, mødes I af en kvælende luftfugtighed mellem de våde stenvægge, der gør det svært at trække vejret frit. Jure giver jer en kort instruktion om ruten og peger mod en korridor, der strækker sig som en uendelig mørk tunnel foran jer. Hold lige til gangen der, og undgå de celler med to runer over døren. Og allerdybest, der sidder den nye fange. Okay, så har du Isenkars. I skubber vognen foran jer. Den store gryde skvulper med sin klæbrige masse af ulækkert gråtkødsuppe, der sender en kvalmende lugt ud i luften. Faklerne på væggene kaster lange skygger, så de danser på den fugtige stenvæg. For hvert skridt føles det, som om mørket trænger sig tættere på, som om det forsøger at opsluge jer. Centralen. Oh ja, det rører mig ikke. Der var et heldigt rullo. Det klarer jeg ikke. Jeg ryster lidt i bukserne. Du mærker uhyggen og rædsel krybe ind på dig, Karsten, og du mister en syn. For nederen. Den første fange i møder står med ansigtet presset mod trammerne. Hans øjne lyser sygeligt grønt i mørket, og hans ansigt er strækt i et forvrænget smil, der får jeres hjerter til at fryse til is. Mæh, visker han som en død viskende fra sin grav. I hælder forsigtigt en skefuld af den tykke masse ned i hans skål, og han griber den med hænderne og begynder at æde den som et vilddyr. Og få sekunder er maden væk, og han griner hæst. Puha. Den næste fange er dæmonagtig. Huden er grå og stram, og de sorte øjne stiger direkte på jer uden et blik. Den tager imod maden, men uden at sige noget, kaster han den tilbage lige i hovedet på dig, Basil. Snille 16. Nej. En grå masse klasker mod dit ansigt, og fangen lærer. Nu må du lige tage dig sammen med det der, ikke? Man skal ikke være her mere, men det er længst nødvendigt.
Nogle af fangerne er tavse og glider tilbage i mørket, så snart de har fået maden, mens andre stiger intens på jer, mens de slupper maden i sig. En af fangerne, som vi kun kan se gennem sprækkerne i cellen, har små barnehænder. De skælver, da de modtager maden. Det er, som om der er noget forkert med fangen. Noget umenneskeligt, der gør jer urolige. Det er kræftet med klamt. Ja. I vender hurtigt blikket væk og fortsætter nedgang. Gangen er mørk og dyster, kun svagt oplyst af faklernes flakkende lys, som kaster uhyggelige skygger. Stenvæggene er blevet klædt med gamle rustne jernlænker, og luften lugter af muk og desperation. Skrig og lavmældt væsken følger jeg gennem gangen. Lyden af fangerne, der enten græder eller taler til sig selv i deres ensomme sindssyge. Sanse 14. Jeg klarer det. Sådan. Pludselig hører jeg en. Det starter som en svag væsken, næsten som vinden, der væsker gennem sprækkerne i fængslets mure. Men så bliver det tydeligere. En stille, uhyggelig gråd. En kvinde, der græder et sted i det fjerne. Lyden kommer fra trappen, som fører dybt ned i mørket under kælderen. Gråden virker langt væk, men samtidig føles det, som om den sniger sig tættere og tættere på. Den skærer gennem stilheden og får hårene til at rejse sig på jeres arme. Det er vinden, der spiller dig pus. Ja. Da jeg har givet mad til de 12 fanger, kommer I endelig til cellen med Elias Lorentzen. Perfekt. Okay. Hans celle er ikke ligesom de andres. Her spæres indgangen af en tung metaldør med 2 runer op over døren. Giv ham en ordentlig portion. Jeg stopper med det der. Du hunser med mig. Og skyder ikke. Ja, gammel. Hun skade. Jeg tager noget mad op i skålen. Så åbner I lugen i ståldøren, der knirker kort, og fangen bag døren reagerer på lyd. Hallo? Er det dig, Elias? Ja, det er mig, Elias. Jeg hedder Basil, anden års elev. Karst. Elev? Ja, vi kommer egentlig med mad til dig. Hvad skal du lige til at sige? Lige noget køkkenpersonale? Ikke så meget. Du var den sidste, der skulle gives mad til. Jeg håber, du kan lide det. Brætpølse og sovs. Det er sundt, men det er ulækkert. Fine hatte her på. Ja, det er ikke en nocturne i hvert fald. Nej. Anden års elever. Ja. Hvad laver du her? Hvad laver jeg her? Det er et godt spørgsmål. Hvad laver jeg her? Vi har jo hørt nogle ting om dig, Elias. Hvad har I hørt om mig? Det siges jo, at du kommer fra en hekseby. Ja, Rødby. Har I hørt om den her? Ja, vi har overhørt sgu nogle ting. Vi har hørt alle vegne, selvom vi er anden års elever. Ja, med forklæder på. Hvad stopper du med de forklæder? I det mindste er vi ikke bag trammer. Nej. Men altså, køkkenpersonal. Vi er ikke køkkenpersonal. Det er bare lige for en dag, ikke? Vi tager dem tykke, og så fik vi de her uniformer på. Det skulle du ikke tænke på. Har jeg overhovedet haft en sweatpant på nu? Nej, vi har haft bådbygger-kåber på. I på andet år, ikke? Altså, det vil sige næsten halvvejs igennem. Og jeg har ikke fået en sweatpant endnu. Nej, men selv fjerdeårseleverne taler om os. Vi er helte. Ja, okay. Har I slået nogen hekse ihjel nu? Vi har været meget tæt på, men vi behøvede ikke engang, fordi vi var så gode til en prøve, faktisk. Til en prøve? Ja. Jamen, altså, prøv dig engang. Så du vil gerne være en kvise, så? Altså, ham inquisitoren, jeg har nu, han har ikke meget bevendt. Nej. Han har skrivet vores kæl. Det kan vi være enige om. Ja, der sker noget skummelt deroppe i tommen. Der sker ikke noget. Det er det, der er problemet. Det ved jeg ikke så meget om. Indtil du kommer til med den originale heksehammer. Hvor ved vi fra? Som sagt, vi hører ting. Vi er ikke det normale køkkenpersonal. Nej. Så I lytter ved døren, eller hvad? Ja, vi fandt et lille rum, ikke? Okay. Vi hører det hele. Og vi er egentlig for at høre, om det er rigtigt. Jeg vender mig om og trækker ned i trøjen og viser skyggesejlet. Så det er virkelig rigtigt, at du har givet dig selv skyggesejlet? Ja. Hvordan egentlig Leas navn? Kunne du bære dig med det? Jeg læste eksamen som den første. Et rigtig, rigtig mand. Og du døde tydeligvis ikke af det? Nej, slog mig ihjel. Dem alle sammen. Der er ikke flere tilbage? Ikke flere heksemestre. Altså, du har jo gjort noget helt vanvittigt og heldemodigt. Du er jo en karnefeks i ånden. Hvad er der tilbage i Rødby så? Der er en landsby. Men vil du ikke fortælle lidt om det der Rødby? Det lyder altså meget kætterisk. Ja, det var det også. Der var hekser over det hele. Det var et mirakel, at du kom ud i live. Ja, det var det sidste øjeblik. Render du simpelthen rundt i Bodins gamle svartbærker? Er det det, du har gjort? Ja, det var det, der var. Det er derfor, den ikke passer så godt. Vi kan jo se her i min nocturne. Holder den frem. Der står Bodin i den. Jeg har lavet til ham. Okay. Jeg fik brændt skyggesejlet på mine skuldre. Og kunne tage hans dragt på. Hans nocturne. Hans maskinbue og hans natteretter. Og den her. Har I set sådan en før, dreng? Liberati? Nej. Han lavede med trillium. Og da jeg brændte skyggesejlet ind i min ryg, kunne jeg naturligvis bruge det. Som en hvilken anden carnifex. Altså, jeg har aldrig i mit år her på carnifex-skolen nogensinde set en revolver i fikseriet. Det er vel blevet for dyrt at lave.
Ja, Mitrillium, hvis det passer, så. Aldrig hørt om den. Den har også et borg på banen. Hvor kommer din familie fra? Min familie? Ja. Jeg har ikke nogen familie. Du har ikke nogen familie. Har du en familie? Ja, jeg har meget, meget stolt familie. Tak fordi du spørger. Lavalier, glasbrugsfamilie, vi er hofleverandør, hvis du spørger for nogen. Hvorfor er I her? Er I bare nysgerrige? Eller vil I være rigtig karnefixer? Selvfølgelig vil vi være rigtig karnefixer. Man er ikke her for sjov. Nej, det tænker jeg ikke. Det var en far, der går til Luster. Men jeg vidste ikke, hvem han var. Jeg troede, han var en ordentlig karnefix. Men han er nok mere end pengepure. Vi kender heller ikke så meget til ham. Han er ny i butikken. Ligesom ny som os næsten. Ja. Så vi ved ikke noget om ham. Vi ser ham ikke så tit. Og der er nok en grund til. Prøv at høre. Det handler om at holde heksene nede. Dem, der skal holdes nede. Ja. Det forsvinder jo aldrig. Det er jo vores job. Det er at holde dem i æve. Alle de store, alle de forbudte. Han lyster, ikke? Altså, der er jo ikke engang stor inquisitor længere. Orden er jo gået tilbage. Det er det, alle snakker om, ikke? Lyster, han sidder bare og tæller penge. For skyggebanken, ikke? Det eneste, han interesserer sig for, det er bare for at skovle flere penge ind. Han interesserer sig ikke for andet. Han interesserer sig ikke for at komme ud og jagte dem, vi rigtig skal. Og dem, vi skal holde i skak. Hvor har du den viden fra? Det er nogle rimelig alvorlige anklager. Hvorfor tror jeg sidder her? Ja, det er også det. Det er sgu mystisk, at du sidder her. Og hør her. Den eneste grund til, at jeg sidder her, det er fordi, jeg tror ham. Han føler sig troet. Fordi han ikke er interesseret i at udfylde det job, han egentlig skal lave. Og den her skole er jo tydeligvis til grin. Se dig selv. Kig nu ned af dig selv, mand. Jeg spildte lidt, ikke? Det. De praler med, at de har fanget bager. Det er det helt forkerte. Det er, hvad der sker nu med Alba Jars hekse. De er fri. De er fri til at gøre, som de vil. Ikke længere styret af Bajars vilje. Og så længe de er fri til at gøre, hvad de selv vil, så er de fuldstændig utilregnelige. Med Bajar fri, så gør de trods alt det, Bajar siger, de skal gøre. Så er de noget mere forudsigelige. Og dermed er det noget nemmere at have med at gøre. Det er rent pral. Det er rent stafage. Det er rigtig nok. Men prøv at høre engang. Det er helt forkert. Det er bare fordi, det er prestige at sige, vi har bajar, vi har fanget bajar. Vi beskytter verden ved at have fanget bajar. Men sådan virker det ikke. Nu er alle bajars hekse fri til at gøre, hvad de vil. Så hvad foreslår du at slippe bajar fri? Jeg siger bare, det er den forkerte strategi at bruge. Udelukkende for at have et politisk kort at spille, så man kan fremstå mere troværdig og låne flere penge ud til verdens regeringer. Fanden, de ellers ikke også låner penge til. Men du, altså jeg også... Vi skal have lavet op på det her, ikke? Men hvis nu vi siger, at vi kan hjælpe dig... Der er ingen måde, I kan hjælpe mig på, hvis I... Ja, hvordan er det? Få fat i heksehammeren. Og hvis I er nogen, der er så listige, så I kan lytte med på hans samtale, så I kunne komme ind på hans kontor for fat i den. Og så kom med den her ned. Så skal I bare se. Så laver vi om på ting. Okay. Men. Og så slipper I for at servere mad. Ja, jeg troede ikke, vi gjorde det fra en start, men ikke i dag. Men prøv at det, altså, det er jo også lidt højforræder, hvis du går ind ad døren her og beder sig om at læse ind på Inquisitorens kontor. Det er der altså ikke noget, man bare lige gør. Nej. Men hey, bare gode fyre, der gerne vil lære noget. Jo, men nu skal du lige høre, Elias. Vi er ikke sådan nogen, der bare lige lader os overtale. Det er jo noget for noget her på Jernport. Det er det altid. Alle steder. Ikke bare her. Men det er højforræderi, vi har gang i her, hvis det er, det ikke lykkes. Så er vi færdige. Eller også er der højforræderi, eller hvad? Jeg har ben i næsen ham der. Ja. Jeg kan da have en ting eller to. Men hvad har du tænkt dig at gøre med den heksehammer? Du kan jo ikke engang komme ud herfra. Ikke engang det vildeste... Bare hen heksehammeren, så skal I se. Det er stor snak fra en mand, der sidder inde bag et skrammer. Det er ikke lige bare sådan at snige sig ind på en Inquisitorens kontor, jo. Nej, selvfølgelig ikke. Men hvis ikke I er klar det, så kan I jo bare... Vi ved jo ikke rigtigt, der var en anden en med mad tidligere. Ja, det er tykke. Ja, han er god nok. Jo, han kan. Han er god nok. Er han bedre end jer, siger du? Ej, han kan sige som en rev, ikke, men han er lojal. Prøv nu at høre engang. Hvor stor har kartefiksorden ikke været? Hvad er vi i dag? Ingenting. Det handler om penge. Hey. Glorificeret skattely, ikke? Prøv lov at se jer omkring stedet her. Hvor mange lærere er der? En håndfuld. Med en enkelt inquisitor. Ingen gang en stor inquisitor længere. Ja. Du har ret i, det er ikke... Carnifex-orden er jo bare en skygge af sig selv. Ja. Vi skal have gjort noget ved det.
Der er kun én måde at gøre det på. Det er ved at handle. Hvem vil du handle med? Handle. Gør noget. Ja. Sådan en. Jeg kan godt se selv der. Eller ikke bare fortsætte med at servere mad. Det er altså ikke vores job. Ja, åbenbart. Det ser sammen med, du gør det ikke. Jeg kan fandme ikke lide hans tron, Carsten. Du må også se det fra vores side, ikke? Det er ikke... Nej, hvis I ikke tør, så er det selvfølgelig i orden. Han ser jo god ud for det, Carsten. Jeg vil sige, det er overbevisende. Det er meget overbevisende. Det er meget overbevisende. Tænk nu over det, drenge, ikke? Jo. Det skal vi gøre. I kan selvfølgelig også blive bankadministrator. Det er jo tydeligvis det, man uddanner her i øjeblikket. Eller serveringspersonale. Ved du noget om barnet? Barnet? Nej. Barnet, der er født med et skyggesøj. Hvad er det for noget? Vi ved ikke så meget om det. Fortæl. Men det siges af, at kvinden, der græder nede i kælderen, fik taget sit barn. Ja. Og det her barn på en eller anden måde blev taget fra en Karlheim. Altså, har hun blevet gravid her? Er det du siger? Det siger historierne. Hun har siddet der længe. Så har Luster måske lige været forbi med en listepik. Ja, en Lusterpik. Ja. Hvad fanden er det for noget? Endnu et eksempel på hans fuldstændig inkompetence. Jeg tror du kan vinde de andre karnefekser? Ja, selvfølgelig. Jeg har blandet følelser om det her. Det vil jeg godt... Det er noget, ja. Fanden kalder mig også. Et, han er ufaglært. To, han har ikke nogen familie. Han har godt nok et skyggesejl og en rimelig blæret revolver. Ufaglært, hvad er det, man underviser i? Er det ikke heksehammeren? Jo. Okay, godt. Så er vi enige om, at jeg har læst den oprindelige heksehammer. Jamen, det er jo ikke på den nedlige institution. Så mere faglært kan man vel næppe blive. Prøv at Basil. Jeg ved ikke med dig, men jeg har brug for lige at sove på den her. Det er lige det er en stor beslutning at tage på stående fod. Men det er rigtigt. Det siger du jo. Ja. Hvad sagde han, den hedder Tykke? Tykke. Ja, okay. Han har vestfløjen. Du har ikke set det sidste for os, det er sikkert. Det er godt at høre. Ja, lad nu være med at spille mere, ikke? Ja. Ja, men jeg tror også, vi er færdige for i dag, faktisk. Kan I nu have en god aften? Men det er sgu noget farligt noget, du kaster os ud i. Ja, en karnefiks liv er farligt. Prøv, vi bliver lige nødt til at overveje det her. Det er ikke en beslutning, vi kan stå og tage lige nu. Se nu at komme afsted, inden de opdager det. Kom, lad os hoppe afsted. Og tak for maden. I vender jer om og går tilbage af den smalle fængselsgang. Trinene giver genlyd mellem de fugtige, kolde stenvægge. De levende fakler på væggene kaster lange flakkende skygger, som danser hen over de gamle runer, der er ætset ind i murene. Luften er tyk af røget fugt og svovl, og den skvulpende gryde på vognen afgiver en kvalmende duft, som hænger tungt over jer. Bag jer hører I stadig fjern brud fra dybet, og I føler begge, hvordan jeres hjerter hammer hurtigere, som I skal skynde jer væk fra lyden. Pludselig hører I en skurrende lyd fra en af cellerne. Nogen skraber over gulvet, og en kold væske fylder luften. I stopper brat op. Gennem et lille hul i cellens dør ser I to skarpe, lysende øjne stirrer tilbage på jer. I skynder jer tilbage til elevatoren, og som I nærmer jer køkkenet, kan I mærke varmen fra de store komfurer og ovnene. En skarp kontrast til den iskolde fængselsgang. Da I endelig kommer helt op, hører I Juros irriterede stemme. Det var I godt nok længe om. Han står lænet mod en af de fedtede køkkenbord med armene krydset over brystet. Tykker, undskyld, det lige blev lidt overtid. Det klarer vi nok. Fik I talt med ham? Ja. Jeg må indrømme, det var ret fedt med hjælp. Jeg nåede en masse af i køkkenet, så hvis I kunne tænke jer at hjælpe med en anden dag, så er I altså velkommen. Jamen, det er godt, at vi får brug for det. Hvad laver du i morgen? Vil du også være med i morgen? Ja, jeg er også i køkkenet i morgen. 3 dage i køkkenet og 4 dage fri. Sådan er det. Perfekt. Vil I allerede komme og hjælpe mig igen i morgen? Spørger Juro oprigtigt overrasket. Den havde jeg ikke lige set komme. Er det ikke rent nok? Jo. Juro lyser op i et stort smil. Jeg bliver rigtig glad, hvis I kommer og giver en hånd i morgen. Tak skal I have. Jeg skal ud af det her klunt. Tag kysen og forklæder af. Juro lyder, hvor de skal til vasking, så den tager du bare for os. I får taget forklæder og køkkenkysser af, og Juro vinker til jer, da I forlader fængselskøkkenet og går ud i den sorte nat. Sneen daler blidt, men tæt i store hvide fnug, der lyser op mod den mørke vinternat. Til højre for jer troner jernslottet, en massiv mørk silhuet mod snevejret. Dets tårner og spir skærer gennem natten som sorte knive, og sneen klæber sig mod de gamle stenmure, hvor is allerede har lagt sig i tykke lag. De smalle vinduer lyser kun svagt op som små stikkende øjne, der vogter over stedet. Bag jer ligger jernfængslet, der rejser som en mørk blok uden vinduer, et sted, der skjuler rædsler bag sine jerndøre og tykke mure. Længere væk mod venstre ser I skyggebanken, en tung fæstningsbygning, som var det en pengeboks på størrelse med et hus. Den er næsten usynlig i mørket, kun konturerne afslører dens tilstedeværelse som et dæmonisk skygge gemt i sneens hvide kap. I aner også natkirkens tårn, der rejser sig over alt andet inden for jernportsmur.
Det spir strækker sig mod himlen mørkt og dystert, kun lige akkurat synlig gennem sneen, og det kaster lange uhyggelige skygger over gården. Klokken er 8 om aften. Nu er der jo læskob, Karst. Kræft helvede, mand. Det er søndag i morgen. Det siger jeg. Jo, jeg er simpelthen ikke. Jeg ser folkene, ikke? De ser strid igen. Hvorfor skal du blive ved med at snakke om hende? Det er simpelthen nok nu. Jeg gider ikke at høre mere om det. Prøv bare hjælp dig, ikke? Jeg gider ikke at høre mere om det. Okay? Jamen, så lige sin brovak. Vi lægger lidt arm med ham, ikke? Det skal du være velkommen til. Jeg tror i hvert fald også, jeg skal læse lidt. Men skal vi måske lige tage en snak inden? Snefnugende daler tungt ned omkring jer, dæmper alle lyder og efterlader kun den bløde knutren for jeres skridt gennem sneen. I mærker kunden stikke i kinderne, mens vinternatten omslutter jer helt. Skal vi bare gå nogle runder på festpladsen? Bare lige. Jo, for der er så hyggeligt. Ja. Festpladsen breder sig ud foran jer som en ondskabsfuld scene, hvor skygger danser i det svage lys fra de fjerne fakler. De høje mørke galger står som skeletagtige væster mod den blå nattehimmel. De gamle bålpladser, hvor hekse er blevet brændt i årtier, er tomme nu, men sporene efter flammerne er tydelige i den sorte aske, der blander sig med sneen. De er som mørke sår på den hvide overflade, og duften af brændt træ hænger stadig i luften, blandet med noget metallisk og bittert, et minde om død og smerte, der nægter at forlade stedet. Torturbænke står opstillet i rækker, kolde og ubønhørlige som forfrosne statuer. Jernkæder og læderrimme hænger slap ned fra dem, og de virker livagtige, som om de venter på at blive brugt igen. Fan, mand. Så på den ene side, så har jeg jo... Så tror jeg, han siger en masse lort, ham Elias. Jeg ved ikke, altså han ævler om revolutionen, ikke? Jo. Så vil jeg så også sige, ham der luster. Psst. Lyder det pludselig fra en skygge, og I ser Malfan træde ud fra den med et let. Malfan, du går over og lurer på os hele tiden. Ved I, hvad det virkelig kræver at overleve her på jernbordet? Hans stemme er lav som en væsken, der synes at bære en skjult besked. Hvad nu? Det handler ikke kun om styrke eller dygtighed med sværm. Nej, det handler om at kende sandheden bag alting. Om at kunne se, hvem man kan stole på. Og hvem man ikke kan. Han lader ordene hænge i luften et øjeblik. Hans øjne flakker kort hen over jer, som om han vurderer jeres reaktion. Mm. Jeg har oplevet ting her. Ting, som de fleste af os helst ville glemme. Men der er tider, hvor mørket, der skjuler sig i disse gamle mure, ikke bare er udenfor. Det er her, midt iblandt os. Noget er blevet taget fra mig. Noget meget værdifuldt. Et skrin med krystaller. I ved, hvad det betyder for en som mig, ikke? Noget, jeg ikke har råd til at miste. Han trækker vejret dybt og ser på jer igen. Hans øjne er en smule skarpere. Og er der en snært af mistanke, der svæver bag hans ord? Hvem tror du, det er? Skrinet er forsvundet på en meget mystisk måde. Det skete kun få timer efter, jeg havde haft besøg på mit værelse. Besøg af folk, der færdes her omkring. Ligesom jer. Okay. Jeg ville ønske, at jeg kunne stole på alle omkring mig, men nu står vi her, og jeg vil ikke gøre forhastede konklusioner. Det er ikke min stil, men jeg har brug for jeres hjælp. Jeg har brug for nogen, der kan hjælpe mig med at finde ud af, hvem som stjal mit skrin. Han læner sig lidt frem. Hans stemme er blød, men fast. Så ser I, det er vores ansvar, jeres og mit, at finde ud af, hvem der har gjort. I er jo kloge, ikke sandt? Det er kun et spørgsmål om tid, før vi finder frem til den skyldige. Men det kan vi da godt sige, kan vi ikke det, Karst? Hvad... Så det er en aftale. Jeg betaler fyrsteligt, men lige det, I har brug for. Ja, vi skal nok kigge på det. Ja, vi tager kigge på det. Fortsat godnat. I lige måde. Malfan står stille et øjeblik. Hans skarpe øjne følger sneflugtenes fald gennem natten, før han retter blikket mod jer igen. Hans mund danner et smalt smil, der på en eller anden måde virker både venligt og truende på en gang. Jeg ved, I vil gøre det rigtige. Og så, med en bevægelse så glidende og lydløs som skyggerne, drejer han op på hælen. Hans sorte kappe smyrer sig tæt omkring hans krop, som om natten selv har gjort krav på ham. Han er fandme en udspekuleret dreng, altså. Han er listet altså. Lille... Vi ved ikke engang, hvor han er fra. Hvem er han? Altså, hvor man er født på skolen, ikke? Jeg ved lige, hvordan man spiller spillet. Vi er også bare blevet hans stikke randdrenge. Ja, det er vi altså. Jeg kunne lige at sulte hovedet. Hej. Flæskebind rører for en gang skyld ikke så meget. Heksehammer, korruption og penge, der bare bliver holdt på. Og udlån og
lyster, der er korrupt penge, satan, men noget som en hafnårhæks uden lige. Og så på jernbord. Ja. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, hvis vi har ham der Elias på pinden. Tager du ham for gode varer? Men han lyder i hvert fald ikke som en, der gør det for sjov. Det må man sige. Nej, han lyder rimelig seriøs om alt, hvad han har foretaget sig. Så har han ikke engang nogen familie. Det er også specielt lidt, egentlig. Men han har et skyggesøjl, og han har en revolver, vi ikke har set før. Han har jo bare et ryg, han har en heksehammer, og han har Bodins Nocturne. Ja, men det lader jo til, at hans historie holder vand. Ja. Prøv at skrive til Rødby og høre, om de har noget at sige. Men hvis de er heksesvin alle sammen, så vil de jo leve. Det er et perfekt alibi, han har også. Altså, jeg har bare dårlige mavefornemmelser på hele paletten. Altså, jeg synes, det er rimelig hårdt at gå på den her skole lige nu. Ja. Hvad tror du, det bliver med ham med psykopaten Elias som frontfigur? Jeg ved det sgu ikke. Jeg er bange. Altså, han er sikkert ret i, at han uddanner nogle mere arbejdsomme kind of fixer. Men hvad det kommer til at betyde for os, sgu nok ikke så meget mere end ekstra arbejde. Det lyder som, hvordan fanden skal. Ja. Men altså, jeg vil hellere være en god kind of fix, end jeg vil være en skrivebords kind of fix. Det er nu, vi har vores snit til at måske give os den fordel, hvis han kan give os noget viden for heksehammer. Hvis han ene og alene har givet sig selv heksehammer, både ved at brænde det ind i hans egen skulder og rige den, så kan han sgu et eller andet, ikke? Og nakket samtlige heksemestre i den by, han kom fra. Noget, som ikke engang Bodin kunne klare. Ja, det er jo helt vildt. Han er også en held, ikke? Selvom han kommer fra nogle usle kår. Ja, det er nu, man tager springer, ikke? Er det? Men det er hvad vores alternativ. Bare blive ved, sådan her. Ja. Det kan vi jo også godt, så er der ikke noget, der ændrer sig. Men ja, vi skulle næsten hellere bakke ham op end luster. Altså, hvad jeg har set til luster, lyder det, og hvad jeg har hørt, det lyder det forkasteligt. Altså, hvis vi heldige kan være med til at skrive historie i Carnifexernes... Jeg er rolig nu, ikke? Jo, men altså, hvis han virkelig har gået Frans Molière i fodsporene, så er det jo ikke bare hvem som helst, vi snakker om her, som vi hjælper. Altså, vi er jo faktisk hans redning. Altså, det er jo nærmest os, der fortjener... Alt hedder. Ja. Sanse 19. Sådan, den får du. I går stille rundt på festpladsen, mens sneen falder i store bløde fnu. Den frostklare luft er forfriskende, og alt virker stille og øde, da du pludselig bemærker noget, Karsten. En mørk skikkelse, der bevæger sig langsomt, næsten lydløst langs murene længere fremme. Skikkelsen holder sig tæt til væggene, som om den forsøger at undgå opmærksomhed, mens den langsomt glider frem i mørket. Og så går det op for dig, hvem det er. Det er ingen ringere end en kvisset og luster i egen høje person. Han kigger sig hele tiden forsigtigt omkring, før han hurtigt glider videre og forsvinder bag hjørne ind i skyggerne. Prøv at komme med her, Basil. Hvad så? Jeg skal lige efter ham her. Jamen, der går der noget større. Hvor er han kan da fækse på gennemrejse? Ej, det skulle da en kvisseton, mand. Kvisseton. Okay. Ja, kom. Så lister vi. En kvisseton luster bevæger sig hurtigt, med en glidende næsten umærkelig elegance, som om han er vant til at forsvinde i skyggerne. Hans tunge kappe slæber i sneen, og jeg kan se, hvordan han gang på gang kigger sig over skulderen. I forsøger at holde jer i skyggerne, væk fra faklernes svage, flimrende lys. Han går hurtigere nu, og hans skikkelse forsvinder og dukker op igen i den tætte sne. Han har hatten trukket dybt ned, og hans skridt er tungere målrettet, men kontrolleret. Så stopper han pludselig, og I trækker jer tilbage for at gemme jer i mørket. Han står stille i lang tid, som om han lytter. Jeres hjerter står stille, da han langsomt vender sig rundt, og hans blik glider hen over gaden, som om han har mærket, at nogen holder øje med ham. Snille 14. Ja, den er klaret. Den får du. Men han ser jer ikke. Så begynder han at bevæge sig igen. Denne gang hurtigere, og I følger tæt efter. Og det var ikke længe, før han når frem til skyggebanken. Den prægtige, næsten truende bygning, der ligger midt i jernporten. Her glider en kvisseton luster lydløst hen over den snedækkede gårdsplads. Og med en hurtig bevægelse åbner han en tung, pantret sidedør. Og I ser til, hvis han forsvinder ind i bygningen. Det bekræfter lidt. Nej. Jo, men hvad fanden skal han i banken om natten? Han er en papirnusser, ikke? Nu siger han, hvorfor det er sjovt måske. Ja. Er han så grådig? Det er jo, han ordnerer derinde. Det er sgu svært at følge efter, om det er en... Vi har set lederen af hele den her institution gå ind i banken om natten for sig selv i hastigt tempo. Altså, hvis nogen skulle gå derind for sig selv, så han har vel en fin årsag til det. Da Inquisitor Pio flyttede karnefixerne til Jernport i 1160, indså han, at hans formue ikke kunne sikre organisationens overlevelse på lang sigt. Derfor grundlagde han Skyggebanken, som tilbød uregistreret pengeopbevaring, så velhavende personer og virksomheder kunne undgå told og skat. Banken blev hurtigt et succes og dannede det økonomiske fundament for Carnifex-ordnen.
Og selvom Jernport har ret til at fastsætte deres egne love, udtrykker præsidenter og regeringer i Valhall ofte deres utilfredshed med Skyggebankens aktiviteter, og det er selvom mange af dem selv benytter sig af dens tjenester. Skyggebanken er en imponerende bygning, der har stået i langt over 1000 år. Den er opført af klodesten med massive pansrede mure, der siges at gøre den uigennemtrængelig, og arkitekturen kombinerer funktionalitet med en majestætisk æstetik, hvilket gør den til et symbol på både rigdom og sikkerhed. Ja, man kommer sgu nok ikke lige ind i Skyggebanken. Nej, det er ikke noget for andenårselever. Jeg kan ikke lide ham. Nej. Men ved du, hvad det vil sige, at han er i Skyggebanken lige nu? Han er ikke på kontoret. Du er en klog dreng. Karst, er sted med os. Så er det nu. Jamen, så er det da bare sted med os. Ja, så må Kishina vente. Ja, ja. Prøv at de er ligegyldigt. De rækker pakket. I vender tilbage til Jernslottet, der rejser sig mod den stjerneklare nat, og giver jer en fornemmelse af, at I kan høre murene hviske om de hemmelige det huser. Der er stille her om natten, og portene larmer, da I åbner den og træder indenfor. Her trækker I vejret dybt og sætter kursen mod den øverste etage, hvor Inquisitorens bolig ligger. I kan ikke undgå at bemærke, hvor tomt det enorme slot faktisk er. Har plads til 1000 elever, men I er vel knap 200. På fjerde etage støder I på vagterne. Tredjeårselever, der er blevet betalt for at holde øje med gangene på mesternes etager. De står med korslagte arme, udstyrede med lys og overvågende blikke, der synes at gennemtrænge mørket. Det er en ære at være gangvagt, og de som får titlen kendetegnes som stolte og arrogante. Hvad skal listes, Karst? Snille 15. Den får du. Den er klaret. Men I lister behændigt forbi dem og videre til den øverste etage, hvor Inquisitorens bolig ligger. Han har det hele for sig selv. Hele etagen er Inquisitorens. Vi skriver historien nu, Basil. Vi prøver i hvert fald. Det første, I kommer ind i, er en stor hal med gamle rustninger, der står som stumme vogtere langs væggene. Og nogle af dem bemærker for svære økser. I bemærker også gamle karnefiksdragter, der hænger på giner som grofulde skygger. Dragterne er lavet af læder og metal, prydet med runer og farvet med farvefulde gin, der er sort og en sort. Og på væggene, der hænger der natretter, så deres blå klinger stråler i det svage lys fra gaslamperne. De er smukt udført, og I kan næsten mærke det kolde stål, der blinker under det svage lys, som om de kan erindre det liv, de engang har taget. Vi fortsætter ned ad en gang, hvor en række malerier af historiens største karnefixer bryder væggene. Deres ansigtstræk er præget af både styrke og grusomhed, og deres øjne synes at følge jer, når I bevæger jer forbi dem. Kan man genkende nogle af dem? I kender dem alle sammen. Molière, Bodin, Salem, Søjfel, Langer, Kategoria, Principia og Peo. Der er Langer. Har du hørt den historie med, at han brændte en hel by af på 24 timer? Ja, det er sgu vildt nok. Der var der andre boller på suppen. Endelig når I frem til den store dør, der fører ind til Inquisitorens kontor. Er døren låst? Døren er aflåst. Det føles forkert, det er, ikke? Det skal du lægge fra dig nu. Nu er vi heroppe. Vi bliver smidt væk, bare hvis vi bliver set. Gør din ting. Hvad er det, jeg har lært dig? Låsen er lige der. Må din læge være med dig. Så tager jeg da lige mit dirkerværktøj frem. Karst, du trækker dine torturredskaber frem og går på knæ for at dirke låsen op. Sanse 10. Det er nederen. Det er ikke sanse, man plejer at rulle her. Ja, det får du. Da du pludselig hører lyden af knirkende gulvbrædder på den anden side af døren. Gem sig et eller andet sted. Ja, gem dig et eller andet sted. Jeg gemmer mig bag en byste. I gemmer jer bag de nærmeste statuer og holder vejret. I venter. Og venter. Men der sker ikke noget. Jeg kigger ind ad nøglehullet. Efter noget tid vender I tilbage igen, og du kigger ind gennem nøglehullet. Ja. Der lister en eller anden rundt derinde. En, der tydeligvis ikke burde være der. Han kredser rundt om skrivebordet, som ville han fange noget, der ligger på det. Noget, der var farligt at gribe fat i. Kan man se, hvem det er? Du kan ikke se meget i mørket. Men på et tidspunkt glider månens lys pludselig ind gennem vinduet og afslører Malfans ansigt i det blege lys. Hvad ser du, Karsten? Malfan lister sgu rundt derinde. Nej, gej. Det gør han kraftigt hunger. Den lille orm. Ja, en større orm, men også ved derinde. Det er jo konkurrence. Hvad nu ved jeg, at det ikke er? Det er noget helt andet, vi har i gang i. Op ad den dør. Ja, jeg tjekker døren op. Ja, det skal du gøre. Teknologi 22. Ja, okay. Nu har jeg ikke mere i mig. Jeg tager håndtaget. Så træder I ind i Inquisitorens kontor. Et rum, der udstråler både autoritet og har en vis skræmmende atmosfære. Psst. Malfan, det er så bare os. Du bare kom frem. Men Malfan er væk,
og det er ikke til at se noget sted, hvor han kunne være gemt. Rummet er indrettet med tunge møbler i mørkt træ, der har fået en dyb patina gennem årene. Væggene er dækket af dybe, rige farver, som skaber en følelse af intimitet, men også af en vis ubehag. I midten af rummet står det store, solide træbord, dækket af dokumenter, pergamenter og skriftruller, og mellem disse papirer ligger heksehammeren opslået. I kan lugte den. Hvad lugter den af? Den lugter af blod og død. Føj for helvede. Jeg lister mig ind til den. Som I nærmer jer skrivebordet, kan I mærke den tyngde, som bogen bærer med sig. Den synes at pulsere med sin egen energi, der indbyder til både frygt og nysgerrighed. Heksehammeren fremstår som et skræmmende efterladenskab fra en svunden tid. En urgammel tekst, hvis sider bærer på visdom og skræk, der kunne kaste selv det mest stræbsomme ånd i dyb fortvivlelse. Denne bog, indbundet i forvitrede læder med skyggesejlet præget på forsiden, synes at pulsere med en uhyggelig aura, som om den besidder en egen vilje. En ånd, der hvisker fra skyggerne af dens tidligere ejers erfaringer. Siderne er håndskrevet med krøllede, næsten kaotiske skrifttyper, hvor blæk, sort som natten og dyb som afgrunden, har trukket sig sammen i spiraler og knudrede mønstre. Teksten flyder som en uhyggelig strøm, der truer med at trække læseren ind i en vrimmel af fortidens rædsler og mystik. Mange af siderne er plettet af mørke, uklar stænk, der vidner om de uhyggelige ritualer, der er blevet udført af dem, der har benyttet bogen før. De sider, den er slået op på, indeholder en uhyggelig blanding af filosofiske betragtninger og skræmmende instruktioner, der diskuterer hekse, dæmoner og de mørke kræfter. Okay. Nu er det alvor. Det er meget alvorligt nu. Også fordi der går ikke lang tid, før vi har taget den her til, at der er total undtagelsestilstand. Og vi står lige... Vi står lidt i en kattepine lige nu. Den der bog, den kommer ned i min taske uanset over. Den kan vi ikke lade den ligge. Nej, nej, det er vores mulighed nu. Og vi får jo aldrig nogensinde mulighed. Der er flere andenårslever, der aldrig oplever de her sætninger. Der er ikke nogen, der har set den. Vi er de første elever, der nogensinde ser den rigtige. Ah, Malfan. Malfan, men han har ikke taget den nu, han nåede, han kom ikke til den. Nej, nej, men måske, ej, han ved jo godt, at hvis han tager den der, så er han, altså, så går der ikke længe, før han er afsløret. Malfan, hvis du kan høre, så er du altså afsløret. Vi har set dig. Hvor var jeg ude i lokalet? Vi ved, du er her. Vi ved, du har været her. Stilheden i Inquisitorens kontor føles som et greb om halsen. Det er som om rummet selv holder vejret, ansporet af din kalden. Men der er ingen reaktion. Jeg bør din bøn til Nilea, og så rækker jeg ud efter heksen. Ej, nej, nej, vent. Thomas, det er meget sjældent, man er herinde. Vi skal lige undersøge, hvad der er. Jeg tænker så, ja. Vi bliver fristet bare lige hurtigt. Den kan da godt ligge i tasken alligevel. Øj, du tager den bare. Jeg griber ud efter den med rystende hænder. I det øjeblik, du griber bogen, ser du en række skræmmende billeder for dig. Billeder af bullerne flammer og glidende skygger, der fletter sig ind i hinanden og bliver til en lænke, der fører dybt ind i åndeverdens afkroge. Og et sted langt, langt derude hører du en kalden. En vred kalden på hævn over dig. Okkultisme 23. Hold da op. Uha. Den må jeg aldrig nogensinde op på. I det øjeblik, Basil rører bogen, falder han om på gulvet med et dump og besvimer. Så for satan, mand. Du har lyttet til LEF-podcasten Jernport, det andet år. Jeg hedder Jakob Octavius Jarlskov, og jeg producerer levende historier sammen med mine dygtige spillere og uundværlige sponsorer. Hvis du vil være med til at sikre flere LEF-podcast, så har jeg brug for din hjælp som sponsor på patreon.com. Du kan også støtte os ved at like og dele og tale om LEF-podcast, for du er vores bedste ambassadør. Find mere på lefnet.dk.